Her kommer en lille guide til, hvordan du får lagt vores klubstyringssystem ned på din mobil som en app, og hvordan du tilmelder dig træning. Det første du gør er at åbne din browser og taste vores URL, altså adressen på vores hjemmeside, og det er jernløsebadminton.dk, og det er med OE. Så kommer du ind på vores hjemmeside. Men den ligger ikke på din mobiltelefon endnu som en app. Det gør du ved at trykke på den midterste knap forneden, den lille firkant med en pil. Hvis du gør det og scroller en lille smule ned, så får du mulighed for at føje til hjemmeskærmen, står der. Den trykker du på, og øverst til højre skriver du tilføj. Så kan du nu se, at den ligger som en lille fin app på min mobil. Den trykker du ganske almindeligt på, ligesom alle andre apps. Så kommer du ind på vores hjemmeside igen. Så trykker du på de 3 bjælker øverst til venstre, og her har du så mulighed for at logge ind. Det skal du selvfølgelig gøre med den e-mail og det password, du selv har lavet, da du lavede din profil. Så er jeg inde på hjemmesiden. Og nu har jeg adgang til de ting, som du skal bruge som medlem. Hvis jeg trykker igen på de 3 bjælker og går ind under min profil, altså den nederste, så har du der som nummer 3 en træningskalender. Når jeg trykker på den, så får jeg her en oversigt over alle de træninger, som jeg har mulighed for at deltage i med det hold, jeg nu er tilmeldt. Og som I se, nu er vi på september 2025. Der er nogen, der er grå, nogen, der er grønne, og nogen, der er røde. De grønne og røde, det er ja og nej. Jeg har taget stilling til, om jeg kan komme eller ej. De grå, de er allerede overstået. Hvis vi går en måned frem, bare lige for at prøve det, så kan I se, at der er flere grå. Det er fordi, jeg ikke har taget stilling endnu, om jeg kommer eller ej. Går jeg lige tilbage til i dag igen. Jeg kan gå ind og ændre i dem. For eksempel, hvis den 17. september, den er grøn lige nu. Men der fandt jeg ud af, at jeg kan faktisk ikke komme alligevel. Så trykker jeg bare på den grønne bjælke. Så ser jeg der, at det er datoen, det er Knabstruphallen kl. 20. Deltager du i træningen? Ja, det gør jeg. Nej, det kunne jeg så ikke alligevel. Så jeg laver det bare om til et nej og gemmer mit valg. Så er den 17. blevet rød. Og hvis vi prøver med den 24. og laver om i den, og den er rød lige nu, men det kan jeg faktisk godt. Trykker jeg på den 24. Og den kan jeg godt komme til alligevel. Så gemmer jeg bare mit valg. Så bliver den 24. grøn igen. Og lige sådan dernede med alle de grå, dem tager jeg bare stilling til, men husk at trykke på gem valg, for ellers registrerer den det ikke. Så er der ellers bare at komme frem i kalenderen og derudad og få godkendt alle de træninger, I ved, I kommer eller ikke kommer til allerede nu, så træneren bedre kan planlægge, og vi kan se, hvor mange der kommer til træning. God fornøjelse.